På den måde, jeg var involveret i bootcamp, det var med først og fremmest stod jeg for lidt grej nede fra kælderen, fordi vi skulle afvikle meget med forskellige trumsæt og øvelokaler. Men jeg har faktisk været med til det hele. Vi sad også, som der skulle være med til det, altså Kostas og Fogel og jeg, og planlagde, hvad der vi synes, det kunne være sjovt. Det var lidt svært, det var, at vi ikke vidste, hvor mange elever, der skulle være med. Så det gjorde det lidt udfordrende med planlægningen. Super fedt. Jeg lærte en masse nye mennesker at kende. Jeg fik spillet noget musik, jeg ikke helt havde troet, jeg ville spille dertil. Jeg troede faktisk, jeg ville komme til sådan en guitar bootcamp og lære at spille guitar. Jeg kom så til at lære noget om lyde og lydeffekter og sådan noget. Og det var faktisk rigtig sjovt. Jeg synes, det var rigtig sjovt, og jeg synes, vi lærte rigtig meget at lære hinanden meget bedre at kende. Og der var mange mennesker, som jeg ikke kendte, som jeg så lærte at kende på bootcamp. Jeg synes, det var rigtig godt. Jeg vidste jo ikke 100% hvad det var, hvordan det ville blive. Så jeg synes, det var enormt positivt, at mange unge mennesker ligesom var sammen på kryds og tværs, så ikke rigtig kendte hinanden før. Altså, jeg synes i hvert fald, det var rigtig, rigtig fedt, at de unge mennesker kunne lære hinanden at kende. Jeg kunne godt lide workshopsen, hvor vi lavede historie med lyde fra musikken. Jeg synes, det var bare helt fedt, fordi vi sammen med venner, det hele tiden var bare fedt. Jeg synes, at det sjoveste var de der koncerter til allersidst. Og så også den der øvelse var også meget sjov. Koncerten var det bedste. Bedre ved bootcamp. Nej, jeg synes egentlig, det var ret godt samlet sammen, og sådan, der var styr på ting og sådan noget. Man kunne altid have ønsket, at det var flere dage og alt muligt, men du ved. Vi kunne måske have nogle lidt svære udfordringer, eller udfordre eleverne på nogle andre måder, måske på nogle sociale aktiviteter eller sådan noget. Jeg synes godt, den kunne være længere. Det kunne have varet lidt længere tid, hvis man kan sige det sådan. Jeg synes, det sluttede lidt hurtigt, fordi vi ville jo gerne lære jer nogle ting, men samtidig vil vi jo gerne gøre, at I hygger jer sammen. Og jeg tror også, det ville være sjovere, hvis bootcampen blev holdt et andet sted. Så det var lidt mere sådan lejrskoleagtigt, eller lidt mere bootcamp-agtigt, sådan Camp Rock-agtigt. Jeg tror, det ville være sjovere. Jeg har ikke noget på negativt at sige om den bootcamp. Jeg synes simpelthen, alle tingene var glade gode, faktisk. Tak. Tak til dig, Simon. Tak til alle lærere. Tak til alle eleverne. Tak til de mennesker ovenpå, der har sagt ja til det her. Lad os gøre det igen næste år. Jeg vil godt have lov at takke alle sammen, det er fantastisk. Jeg kan ikke finde nogen specifikt. Og vi ses næste år.